sammen. Jeg har valgt at stå tidligt op i dag. Klokken er 7:15 nu, og jeg skal til andet morgenmad. Og jeg vælger at stå tidligt op, fordi 1. jeg hundefryser. Og 2. fordi at jeg ved ikke, om jeg bliver tilkaldt på arbejde i dag. Jeg har jo vikarvagt, hvor de kan ringe eller skrive en sms og høre, om jeg har mulighed for arbejde. Og der, hvor jeg primært kommer til at arbejde, det er i kantiner mod København. Og de ved godt, at jeg er på offentlig transport, så nu må vi se, om jeg skal på arbejde eller ej. Og så vil jeg lige forklare lidt omkring vores økonomi. Fordi der er mange, der siger, at jamen, du sagde, at du skulle spare, og bla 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 bla. Vi har bestilt sushi, og vi har spist pizza. Det er rigtigt nok. Det er Oliver, der har betalt. Vi er 2, der bor i en lejlighed. Og det er Oliver, der betaler de dyre ting, hvor jeg vælger at... Hvis jeg skal handle ind til aftensmad, så vælger jeg at handle ind til en stor omgang salat og noget lækkert tilbehør. Noget kylling eller et eller andet groft pasta til... Det den måde, jeg vil gøre det på. Men Oliver, han vil gerne have pizza, fordi han kom sent hjem. Og for at skåne mig på en eller anden måde om, at jeg skal stå og lave aftensmad så sent, som han kom hjem. Så jeg ved også godt, at jeg har sagt, at jeg skal være sund. Men jeg sagde også i min video, at jeg også godt må have lov til en gang imellem at spise pizza. Det er ikke hver uge, vi gør det. Det er en gang imellem, og det synes jeg også, at jeg fortjener faktisk, fordi jeg spiser sundt, og jeg går mange ture, så derfor tænker jeg, at det er okay at gøre det en gang imellem. Så please, lad være med at begynde at skrive en hel masse om, at jeg sagde, ja. Men I skal også tænke på, at jeg også godt må have lov til at leve livet. Og det var slet ikke for at skille ud, det var bare for at forklare lidt omkring min situation, og at... Jeg også godt vil have lov til at leve livet. Men jeg har mit glas vand her, og så skal jeg til at tage mit ingefærshots. Og jeg har set Christine lave dem, ja. Men jeg har også læst i den her bog, at ingefær skulle være godt for ens immunforsvar. Så jeg tænker, at det er en meget nem måde at få ingefær på. Og jeg har også købt ingefær, så jeg kan putte det ned i min salat eller ned i min... mad på en eller anden mystisk måde, så jeg får lidt ingefær. Det er det vigtigste i hvert fald. Nu skal jeg have noget kaffe, og så skal jeg have noget morgenmad. Og jeg går lige ud, fordi den begynder at larme nu. Men jeg tror, jeg skal have noget havregrød, og så skal jeg huske på, at den ikke skal have så lang tid i mikroven. Og jeg har et projekt, kan jeg ikke lige vise jer, fordi... Edkan larmer meget, men jeg har et projekt, at jeg skal have kigget på mit skab. Jeg kan måske se. Det skab der, der har jeg alle mine opskrifter, og jeg har lige sorteret i min stak. Her bag i, der er også nogle opskrifter. Og så jeg skal lige have sorteret dem og lige holde styr på, hvad for nogle opskrifter bør jeg skal have fremme, og hvad for nogle, der skal op i skabet. Og så skal jeg have spillet noget Sims og lagt nogle videoer op til jer. Og muligvis har jeg optaget en video. Og så skal jeg til at finde ud af, hvad for nogle videoer jeg så skal lave til jer. Jeg har valgt at lave en lille portion, fordi jeg ikke helt er vild med havregrød. Så jeg prøver med en lille portion, og så kan det være, at jeg skal have mere. Så lige nu, der skal jeg faktisk bare sidde og slappe lidt af og se noget børnekanalsfilms, et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad jeg skal se. Men jeg skal i hvert fald vente og se, om vikarvagten ringer eller skriver. Så det bliver spændende, og jeg glæder mig lidt til at møde på arbejde i morgen for at se, om jeg kan få flere vagter. Nu er jeg i gang med et projekt herover, fordi jeg har min mapper, som plejer at stå deroppe. Men jeg har lige tændt radiatoren, og jeg er lidt bange for, at de brænder. Så jeg har valgt at rykke den derned. Og så alt det, der ellers lå på min radiator, har jeg på bordet. Og så skal jeg så prøve
og danne mig et overblik over, hvad det egentlig er, jeg har. Ja, I kan godt se, at jeg har rimelig mange ting og for lidt plads til mit rod, for at sige det pænt. Så indtil videre, så skal jeg have lagt mine stabler og lagt dem på plads, hvis man kan sige sådan. Det her, det er en mappe til ting, jeg sender til mine pindevenner. Og så er der et brev, jeg er i gang med at besvare. Og så er der lidt mindemappe, som skal over til mine andre mindemapper. Og så er der et tæt brev her og et projekt derover. Så der er nogenlunde styr på det, men vi mangler lige det sidste. Så har vi karavagten lige ringet, og jeg skal til Lyngby. Jeg skal være opvask. Så jeg får lige om lidt en sms om adressen, og så skal jeg faktisk afsted. Jeg har vikartøj her, og så skal jeg have pakket min taske. Den er mere eller mindre klar, og jeg tænker, at jeg så bare snakker til jer, når det er, jeg har fået fri. Jeg har ingen idé om, hvordan jeg kommer der til, og hvad jeg skal lave, udover at være opvasker, og jeg ved ikke helt, hvor lang tid jeg skal være der, så det er spændende. Nu er jeg på Kokkedal station, og jeg er på vej hjemad, og jeg er træt. Det var en meget, meget fedt køkken, de er i, og de er ikke særlig mange ansatte, så det var meget lækkert, men der var godt nok meget opvask. Så jeg er lidt smadret, og jeg blev færdig 3:15, så det er okay tidligt. Så jeg skal bare hjem og slappe af, tror jeg. Jeg havde regnet med, at jeg skulle optage en hel masse video til jer, men det må så blive i morgen, inden jeg tager på arbejde. Så skal jeg drikke masser af kaffe, og så skal jeg hygge med Oliver, og så skal vi se masser af film. Så det bliver rigtig hyggeligt, det her. Klokken er lige om lidt 6:30, og jeg skal til at finde ud af noget aftensmad. Oliver har købt lidt ind. Han har købt lidt lækker morgenmad til mig, fordi han har været så sød at købe sådan en her tyk bog med sød morgenmad. Så der har han købt lidt til det, så det bliver lækkert. Og så har han købt en Mette Blomsterberg bog også. Så det skal jeg have kigget på, mens jeg laver mad. Og vores mad, det består af rester. Og rester, det vil sige kyllinglår, fordi dem fik vi ikke spist. Så dem skal vi have spist, og så får Oliver noget mos, hvor jeg får sådan en risblanding. Så det bliver meget lækkert. Sådan ser min aftensmad ud. Kylling og med risblanding. Og måske skal jeg lave en tomatsalat. Men den her skal i mikroven, og så kigger jeg på, om jeg skal have en ekstra salat til, eller hvad. Og jeg er lidt ked af, at jeg ikke rigtig har fået optaget til jer, men jeg er bare sindssygt træt. Så jeg tror, jeg skal tidligt se, men det må jeg ikke helt for min kæreste, Oliver. Så jeg er lidt ked af, at den her vlog måske bliver en smule kort, men det har været en lidt spændende dag, synes jeg, fordi jeg har været på vikarvagten for første gang. Så jeg er en smule træt, fordi det eddermame hårdt at stå i opvasken. Hold nu fest. Men sådan er det en gang imellem, at mine vlog de bliver korte. Jeg håber, I har det godt, og så ses vi selvfølgelig igen i morgen. Hej hej!